Kan du ikke åbne den? Okay, her. Der er noget inde i kaninen, tror jeg. Prøv at se, hvad der er inde i. Prøv lige at se, hvad der er inde i den der kanin der. Hold da op. Dad, I don't know. Eller hvad for den er. Nå, jeg skal nok tage det op. Okay, så du får masser af slik. Du kan ikke spise det alt sammen, vel? Hold da op. Og det nede i. Det er låget til den her, så kan du putte alt slikket inde i. Sig tak. Hvad er det? Sig tak for slik. Stik. Nej. Wow! Vi kan ikke spise det alt sammen. Okay. Man bliver kun ord. Man vil spise først. Det er sådan. Okay. Sig tak, Nana. Tak, Nana. Bye. Bye.